Hej. I efteråret 2014, der udlodede jeg en konkurrence her på Facebook, og præmien var gavekort til en værdi af 1.000 kroner til Girl Power Skolen. Konkurrencen var i forbindelse med en spørgeskemaundersøgelse, jeg havde omkring Girl Power Skolen. Så jeg vil gerne starte med at sige 1000 mange tak til alle jer, som deltog i undersøgelsen, for det har været så nyttigt for mig at læse jeres besvarelser. Og nu er det blevet tid til at trække en vinder af konkurrencen, og derfor så har jeg her en bogle foran mig med en masse kuponer. Og hver kupon indeholder en e-mailadresse på en potentiel vinder. Men jeg offentliggør selvfølgelig ikke hele e-mailadressen her offentligt, men vinderen får direkte besked. Så nu starter med at blande uden at kigge. Og trækker denne vinder af et gavekort til en værdi af 1000 kroner til Girl Power Skolen. Og vinderen blev A. Tingvad og Bip, så siger jeg ikke mere. Tillykke! Vinderen får som sagt direkte besked. Gå ind på girlpowerskolen.dk og læs om de 3 kurser, der er i 2015 i henholdsvis marts, august og oktober. Jeg glæder mig rigtig meget til at se dig og forhåbentlig en masse andre piger. Rigtig glædelig jul!